er vi lige kommet en tur til Goslar på vores vej hjem. Det er dejligt at være her igen. Ja, så er man inde til tisse, og så når man kommer ud igen, så har Christian bestilt verdens største kop kaffe. Selvfølgelig. Jamen det... Selvfølgelig skal man have en stor kop kaffe. Men altså, hvis du vil få den... Du vil have sådan en lille kop, eller hvad? Hvad skal man bruge det til? Det er det bedste, altså. Ja. Det er det også. Det er skide godt, Christian. Velfortjent efter autobahn. Ja. Så nu skal vi hjemme og efter en lille sightseeing her i Lübeck City, som altid er et godt besøg værd. Jeg skal lige have en flaske med hjemme. I Handeland, som vi plejer. Handeland. Ja. Grænsehandlet lidt. Ja, Ambition. Hvad har du købt? Skal lige have en flaske med hjem, jo. Ja. Det er forskelligt der. Når vi kommer til udlandet. Ja. Når han ikke er ude at rejse. Mm. Nå. Og så er vi klar til at tage færgen nu. Og så skal vi hjem. Yeah. Og så er det delen slut for denne gang. Desværre. Men sådan er det.
Christian, så nåede vi så langt. Næsten hjemme. Næsten hjemme. Og det var en super fed. Kan du næsten forstå det? Ja, det kan jeg næsten. Det skulle være nogle hyggelige dage. Ja, for fanden. Jeg har været langt væk fra storbyens larm og jag. Ja. Jeg har været langt væk fra dagligdagen. Som det kun har været de der få dage, vi har været afsted. Ja, det er jo også sjovt det der med, at man tager en forlænget weekend, og så kan det faktisk føles som en ferie alligevel. Ja. Selvom man tror, det er for kort, så er det, så er det rigeligt, faktisk. Det var super hyggeligt. Og det var super hyggeligt at møde live. Ja, det var det. Det var virkelig skægt. Ja. Og Vicky, som vi boede hos der. Ja. Ja, det var rigtig virkelig også. Fedt sted. Altså. Super hyggeligt sted. Det må man altså sige. Ja. Det kan godt anbefales. Og vi skal have Heustinus med ned i Harzen. Han har ikke oplevet Harzen før, Nej. Så vi må have ham med en gang. Han skal ned og prøve det sving og den asfalt, der er dernede. Ja, det bliver han næsten nødt til. Ja. Fedt. Jamen, så skilles vores vej for denne gang. Ja, det gør og så det, ses vi jo snart igen til endnu en tur. Det bliver godt. Ja. Endnu en tur om ikke så mange uger. Præcis. Ja. Spændende, spændende. Meget. Tak for denne gang, Christian. Ses. Kør forsigtigt. Ja, skal jeg gøre. Lige måde. Så ser jeg nu, det er Christian, der egenhændigt forsøger at få hans motorcykel op på centerstøttebenet. Og Christian, hvorfor er det lige, den skal op på centeren? Jeg ved det ikke, det var bare for sjov. Ej, prøv at se derovre. Hvor fint er den vej der? Prøv at filme den vej der. Prøv at rigtig at slippe, hva'? Nej. Der kommer den. Steven han sagde jo, at jeg skulle sætte den op ved at trykke 45 grader nedad. I stedet for at hive opad. Allan siger det også, og jeg prøver. Hvad skal du trykke ned? Jamen, jeg skal presse 45 grader den vej der nedad. Kan du ikke bare trykke? Nej. Bare løfte den op? Jamen, man skal ikke bare løfte den. Jeg tror, at den står helt. Ej, lige lidt tilbage måske. Skal vi stå plan? Jeg ved ikke, at den vælter. Det er dumt. Der. Hvad er det? Jeg gør det helt klart forkert. Jeg har gjort det før, jeg ved ikke hvorfor. Jeg aner en smule uro, Christian. Nu skal vi have en schnitzel.